morgen. Velkommen til en ny dag. Og velkommen til den første sådan rigtig dag her i Bogø. Vi ankom i går aftes til Bogø. Og så det her, det er vores sådan rigtige dag. I dag skal der ikke ske sådan noget. Vi skal bare lige besøge nogen, sådan, der bor i Vordingborg, som vi kender og sådan noget. Og så har min mor, vil min mor gøre det ned og bade ved stranden og sådan noget. Så kunne jeg lige så godt tage med for at lave lidt slow-mo og timelapse eller sådan med det her kamera her. Og lave lidt lækre billeder til jer, dejlige mennesker. Og i går, da jeg skulle uploade vloggen, som jeg har set, for at vi rejste herned, det var en krig. Det tog en krig om at få den uploadet, kan jeg godt fortælle jer, fordi ja, jeg kan ikke komme på internettet. Min lillebror kan komme på internettet, men så kan vi andre ikke nok, fordi der er simpelthen så dårligt, at han sluger det hele. Men så er det jo godt, at vi, mig og mor, vi har uendelig data på vores telefon, og så må vi bare lave internetdeling. Men jeg skal nok sige, det hjælper ikke rigtig så meget med internetdeling med uploading, eller det gør det, men det går ikke. Det går godt nok langsomt, fordi da jeg satte den til at så uploade i går klokken 22-23 deromkring, der stod der sådan, der ville tage om over 2 timer og sådan noget, og så gik den bare ellers op af i lang tid, og så lige pludselig begyndte der at gå nedad. Så det vil faktisk sige, at jeg fandt den kun først, den var uploadet her klokken 06:19 deromkring. Og så tog jeg lige min computer ned, og så fik jeg gjort det resten til min blog og sådan noget der. Så internet, det er noget, vi har lort. Så det kan godt være, at de her blogs bare bliver i 1080p, fordi jeg har lidt på fornemmelsen, det går lidt hurtigt, hvis det bare er 1080p. Og I kan nok godt høre, at jeg er blevet forkølet. Jeg har også haft det lidt svært med at falde i søvn de sidste par nætter her, hvor min næse løber og sådan noget. Og så også fordi der er varmt og sådan noget. Og så har jeg lige lavet sådan en smart ind, hvor jeg har taget min dyne op der. Så jeg kan lige få mit hoved lidt højere op, fordi jeg kan ikke rigtig holde ud til at have dynen på mig. Fordi det er lidt ret varmt og sådan noget. Så ja, men så er det jo bare godt, at jeg kan bruge dynen som hud, eller som en højere hudpude. Men ja, jeg vil sige velkommen til den første dag velkommen til den første dag og dag 33 i min daily vlog, tror jeg der. Tøj på, og vi har fået spist morgenmad og sådan noget. Jeg fik bare en toast med syltetøj. Vi er jo næsten lige kommet, så vi har ikke engang været til en dag, så vi har ikke rigtig fået handlet så meget ind og sådan noget der. Men ja, nu er klokken 10:45, men nu skal jeg lige, og når jo, som I nok har set, jeg har fået noget lidt andet tøj på t-shirts, altså shorts har jeg fået på. Men her i går, der fik jeg en meddelelse om på min YouTube-kanal, eller på YouTube, og hoppede nu tog, han gik live, fordi det var sommerferie. Men den kunne jeg så ikke rigtig komme til at se, fordi jeg var ved at redigere video, eller bloggen. Og der er gået et eller andet galt, den har åbenbart ikke sagt planlæg, eller sådan nok, fordi den er gået ud et par gange, eller sådan noget, hvad ved jeg, men den er i hvert fald op nu, bloggen, så jeg håber, at I vil se den. Så lige nu ligger jeg bare lige i min seng og slår lidt af. Jeg satte mit batterisæt til opladning. Det tænker jeg, det er meget godt. Og så er lige om lidt, skal jeg til at se den der livestream der med Hopbold 02, som jeg ikke fik set i går. Den her. Sådan der. Den kan I se der. Det er den øverste. Og det er fra PC, han har også sagt, at han har planer om, de eneste planer, han har om i sommerferien, det er, at han skal have skiftet hardwaren ude på hans stationær, altså med processor og sådan noget. Og RAM, det har han gjort, men processor, motherboard og strømforsyning, tror jeg faktisk også, det var. Jamen, så det skal nok blive spændende, når han har fået gjort det, men nu skal jeg i hvert fald lige have set den livestream fra i går. Det er 12 nu, klokken 11:48, vi skal til at pakke sammen nu, fordi vi skal ned til nogle venner og sådan noget, så det vil jeg gøre nu. Nu er ude i bilen, og vi skal lige køre i sådan 25 minutter, før vi ankommer og sådan noget, så nu skal jeg bare lige følge lidt med min telefon, tænker jeg, og så slappe lidt af.
stoppet, fordi vi skal lige en tur ind i Kvickly for at have handlet noget til noget aftensmad, var det ikke det? Jo. Det var aftensmad, fordi vi sikkert ikke har så meget, og sådan, fordi vi kom jo først her i går. Og så når vi har gjort det, så skal vi videre til dem, vi skal besøge, så det er det, vi skal nu. Hjemme ved dem, vi skulle besøge hyggeligt, og vi har fået frokost og sådan noget. Det var grillbøger, og jeg fik to og sådan noget, så det var mega lækkert. Det har I set et par dækbilleder af nu. Og nu er vi lige på vej ned til stranden for at se, om nogen de spadder og sådan noget. Så det. Men jeg skal bare lige se og så lave lidt lækkert med min kamera, tænker jeg. Sådan noget slow-mo måske eller sådan noget. Så nu er vi på vej ned til stranden. Om der er nogen, der skal ned og bade og sådan noget, men der er i hvert fald ret mange mennesker ned og bade. Så, men ja, det er i hvert fald mega flot. Jeg er hjemme med dem og syg lidt og fået lidt at spise og sådan noget, og nu er vi på vej hjem til Bogø, til vores sommerhus. Og det har været rigtig hyggeligt. Vi har været nede ved stranden og sådan lidt vej. Og jeg har fået lavet en masse dækbilleder og sådan noget, som I har set. De var rigtig fine, synes jeg. Så nu er vi bare på vej hjem til Bogø. Kommet hjem til vores sommerhus efter en mega hyggelig dag nede ved vores venner, som der bor i Vordingborg. Og det har bare været en mega hyggelig dag, men jeg har ikke fået filmet så meget. Men jeg håber alligevel, at jeg nytter at se mad med alle de der dækbilleder, jeg har lavet nede ved stranden, og det mad, vi fik og sådan noget der. Så der er det faktisk bare lige en afslutning, og så skal jeg til at redigere her bagefter. Så jeg vil sige, hvis du godt kunne læse med i den her blog her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til dag 35, tror jeg faktisk, og så rejseblog nummer 2. Men indtil da vi ses i morgen, så hej hej!